Det er koldt udenfor, og sneen den gnitrer lidt under fødderne, når man går igennem den. Og jeg er faktisk ude at gå, fordi jeg er nemlig på vej til Rebæk IF's vinterfest. Og det er jo en fest, som er blevet en lille tradition her i vores forening. Og i år der er det andet år, hvor festen bliver afholdt, og ja, det bliver spændende at se, hvad der er planlagt i år. Så lad os prøve at gå ind ad døren og høre, hvad der er i støbeskeen til dagens fest. Claus, I er klar til fest i dag i Rebæk. Hvad forventer du af festen? Jamen, jeg forventer, det bliver et brag af en fest. Altså, vi regner der med, at der kommer langt over 100 i dag, så det bliver fedt. Du kom jo slæbende med gavekurv fra Kvickly og alt muligt andet lækkert. Hvordan har I fået det, og hvad skal det bruges til? Jamen, der er bare utrolig stor opbakning fra lokalsamfundet, må man sige. Når man ringer rundt og siger, at vi holder en lille fest, kunne I tænke jer at være med til at give nogle gaver? Så det er super fedt, og vi er glade for den opbakning, vi har fået lokalt. Ja, når man snakker Rebæk IF, så snakker man jo også om en fodboldklub, der måske er lidt anderledes end alle mulige andre. Er det også ligesom noget af det, altså den lokale opbakning, der gør, at man gider at være frivillig sådan et sted? Ja, det er det helt sikkert. Og jeg vil også sige, når vi ringer rundt og fortæller, hvem vi er, og hvad vores take på det at have en fodboldklub er, så er der enorm opbakning til det, og folk sætter pris på det. Vi har tiltrækket rigtig mange børn, som måske ikke normalt vil spille fodbold, eller som har stoppet med fodbold andre steder. Fordi vi har et andet fokus end mange andre klubber, og det tror jeg hjælper os rigtig meget. Og forberedelserne til festen i Rebæk, de er i fuld gang, og jeg står her med Mia, som er en af dem, der har været med til at arrangere festen. Og Mia, hvad er det, du er i gang med? Jeg er i gang med at gøre klar til tombola, hvor at man kan købe nogle lodder, og så kan man vinde nogle mega fede præmier, som er blevet sponsoreret rundt omkring i Hvidovre. Så I har simpelthen været rundt til en masse virksomheder og spørge, om de vil give en masse gaver? Ja, det har vi, og vi er oppe på 100 gaver, der er blevet sponsoreret. Men Mia, I har jo allerede før dagen i dag, hvor festen den løber af stablen, der har I jo brugt mange timer på at arrangere. Hvad er det, der får dig til at hjælpe til med at arrangere sådan en fest her? Jamen, det er simpelthen bare fordi, jeg synes, det kan noget ret specielt, at man kan være med til at få en fodboldforening til at blive større og lave et fællesskab i hele Hvidovre. Og man måske ikke kun ser der, hvor ens børn går i børnehave eller i skole, men at det spredes lidt mere ud i lokalsamfundet. Og nu er der kun 4-5 minutter til festen faktisk går i gang. Den starter her 2:00. Ja. Bliver der travlt ved popcorn og slush ice-maskinen? Jeg tror, det bliver rigtig travlt der. Og så tror jeg, det bliver rigtig travlt i tombola med de her præmier. De er nok væk inden for en time. Og jeg sidder her med Axel og Vilhelm, og I spiller fodbold i Rebæk? Ja. Axel, hvad hold er det, du spiller på? U9. U9, og Vilhelm, hvad hold spiller du på? U7. U7, og hvad er det, der gør, at jeg tænker, I har glædet jer til sådan en dag som i dag? Der er meget slik. Det er slik, og er der ellers andet, som er spændende ved at være her i dag, Vilhelm? Og spille fodbold. Og jeg kan også se, der er også hoppeborg, og der er slush ice, og der er popcorn og alle de ting, men skal I ud og have noget af det også? Ja. I har jo allerede været her tidligt, fordi jeres mor har været en af dem, der har været med til at arrangere. Har I været og hjælpe til også og sørge for at sætte nogle af tingene op? Ja, vi har hjælp med Lego. Og nu står jeg med Elna, og Elna, hvor mange år er du? 5,5 år. Og Elna, du skal til at... du står foran... Hvad er det, du står foran her? En skive. En skive, og hvad skal man på den her skive? Kan du komme herover, så vi lige kan høre, hvad du siger? Elna, lige nu der skyder hun en bold op på en stor dartskive, hvor den kan ramme. Og Elna, ramte du... Nej. Hvad går du ud på? At man skal ramme. Elna, hun løber væk og fortæller, at man skal ramme ind i midten. Ja, så står vi i køen til det amerikanske lotteri, og med her i køen, der er Albert og Esther, og regner I med at vinde noget? Nej. Så du vil bare smide penge ud af vinduet? Nej, men altså, jeg tror, jeg vinder noget, men jeg tror heller ikke, jeg vinder noget. Så. Okay, og der er jo mange spændende præmier, og Albert, hvad tænker du allerhelst vil vinde af de ting, der ligger deroppe? Jeg skal nok vinde en nummer 1. Og hvad er nummer 1? Det er det er sådan en pakke, hvor der er 2 sodavand, nogle bolsjer, en æblemost og noget vin til jer.
Så lad os se, om om I kan vinde noget, fordi nu er vi næsten klar og fremme derved, hvor man trækker. Og vi siger lige til Martine, at jeg skal nok betale, og vi vil gerne have 5 lodder. Og så Albert, du kan trække 3 lodder, og Esther, du kan trække 2 lodder. Og så går vi over, og så ser vi, om vi har vundet noget. Og er der gang i biksen? Der er meget gang i, den er meget populær. Og det er også nogle utrolig flotte præmier, der har fundet frem her. Har det været nemt at finde præmier? Ja, det har det. Altså nu er jeg ikke en af dem, der har været ude at hente sponsorgaver, men jeg ved, at der er lagt et stort arbejde i det, men der er mange, der har gerne vil donere. Og man kan også godt se, at køen her er lang, så nu går vi lige over til siden, og så skal jeg nok lige huske at betale lige om 2 sekunder. Men lad os prøve at pakke op, og så se, om der er nogle gevinster på jeres præmier her. Så nu sætter Esther og Albert sig ned og begynder at pakke op her, og hvem får først elastikken her? De er nemlig sådan nogle små lodder. Nu har Esther fået en af, og Esther... Nej, der var intet. Der var ikke noget på den første Esters der, så prøver vi at se Albert herovre. Han er i gang med at tage den lille elastik af også. Skal vi se, om han kan få med. Esther, hun er hurtig, hun har allerede fået den af igen der. Og så prøver hun at åbne. Der var heller ikke noget. Albert, var der noget på din? Nej, desværre. Der var heller ikke noget. Albert, han har stadig 2 tilbage. Og Albert, er der noget nu? Der står nummer 56 der. Det vil sige, det er en præmie. Nå, men lad os gå over og kigge og se, hvad nummer 56 det så er. Fordi der var faktisk en præmie på den ene af Alberts her. Og nummer 56, det er... Kan vi ikke rigtig se, hvad nummer 56 det er? Det kan være, at Albert, det er simpelthen en... er det en halsedisse, eller... Hvad er det, du har vundet der? Kan du læse det bagpå? Hvad står der? Det er engelsk. Ja, det ligner en halsedisse eller noget den dur, tror jeg. Men tillykke med præmien i hvert fald. Nu står jeg lige her med en lille fyr. Skal du til at trække i lotteriet? Ja. Hvad tror du vinder noget? Måske en bamse eller noget slik. Spiller du selv fodbold? Nej, Hvordan kan det så være, at du er med op til fest heroppe i Rebæk? fordi jeg elsker det. Og kender du nogle andre, der spiller hop? Ja. Jeg kender i hvert fald Philip. Så derfor så er du også kommet med til fest heroppe? Og heroppe i Rebæk, der er festen i fuld gang, og der er lavet masser af kager. Og nogle af dem, der har lavet kager, det er blandt andet dig, Asger. Ja. Hvordan kan det være, at du lige fik lyst til at bage en kage? Fordi jeg kan godt lide at bage. Og hvad puttede I kagen? Nogle farver. Og forestiller den noget i kagen? Ja, en fodbold. Jeg mener en fodboldbane. Du fik også lidt hjælp til at bage kagen? Ja, Hvem hjalp dig? mor. Og mor sidder jo lige ved siden af. Så nu skal vi lige høre, mor, hvorfor var det, I lige tænkte, at I skulle være med til at bage en kage? For det første vil vi godt bidrage til, at der bliver en god fest ud af det med rigtig mange kager. Og så er det jo sjovt, når der også er en kagekonkurrence. Det synes Asger i hvert fald var fint. Og Asger, du har været op og kigge på alle kagerne? Nej. Ikke endnu? Ikke endnu. Nå, men hvis du går op og kigger, så er der jo rigtig mange flotte kager. Og der er jo en lille konkurrence. Tror du, at jeres kage den kan vinde? Ja. Vi krydser fingre, så ser vi, hvordan det går. Og Emil og Adam, I spiller jo i Rebæk, ligesom alle de andre, der er her. Og I står og næsten slikker jer om munden, fordi der er masser af kager her. Der er jo en kagekonkurrence. Hvad synes I om de bud, der er lavet? Jamen, de er rigtig flotte. Er der nogen, som I synes, der er flottere end andre? Ja, nummer 10 og nummer 20. Og hvad er det, de forestiller? Logoet fra Rebæk. Og en ting er jo, hvordan en kage ser ud, men tror I også, de smager godt? Ja, det tror jeg. Er I klar til at købe kage lige om lidt? Ja. Så vinderen i dagens kagekonkurrence afgjort, og det blev faktisk Lea, som er mor til Karl, Elna og Albert, som spiller i Rebæk IF. Og Lea, vi snakkede jo faktisk sammen før dagens fest og kagekonkurrence, og der var du ret sikker på at vinde, selvom du var ude i 11. time. Ja, det var jeg. Jeg har en stor tiltro til mine egne kageevner, så jeg var rimelig sikker. Men der var jo stor konkurrence, vil jeg så lige sige. Hold op, hvor var der mange kager, da jeg kom.
Kan du ikke lige beskrive din kage til dem, der ikke lige ved, hvilken kage der vandt? Jo, altså det var jo Elner, der havde bestemt, at det skulle være en chokoladekage, og der skulle glasur på. Det var ligesom, det var de ting, der var blevet udstukket til mig. Det var reglerne for kagen. Så det var en chokoladekage, der var formet som Rebecks logo, altså hele kagen. Og så var den pyntet med det, der hedder Royal Glaze, som er sådan noget lidt stift glasur, der er lavet på æggevidder. Og så var det jo Rebecks logo. Altså, det var præcis Rebecks logo, og det var lavet i frihånd. På meget kort tid. Jeg var rimelig presset. Jeg bagte den jo på 2 timer. Og den skulle også nå at køle af, inden jeg skulle putte glasur på. Jeg skulle også nå at køre op. Ja, men det lykkedes. Andreas, hvordan har det været at være til Rebæk Fest i dag? Rigtig hyggeligt. Hvad har det været det sjove? Jeg ved det ikke, være sammen med vennerne fra holdet, og ja, få et bedre fællesskab med alle i holdet. Så I har haft en god dag og hygget jer? Ja. Var du ude og se på kagekonkurrencen? Nej. Så du blev snydt for kage? Nej, jeg fik et stykke, men det var efter kagekonkurrencen. Hvis Rebæk holder fest igen næste år, kommer I så igen? Ja. Ja, så står jeg med Stina. Og Stina, hvordan synes du, det er gået i dag? Jeg synes, det er gået godt. Jeg synes faktisk, det er gået over al forventning. Der har været utrolig mange mennesker. Utrolig mange har taget kager med, og præmierne er bare gået som, smurt. Ja, for I har jo siddet og arrangeret det her i et stykke tid, og I har haft hoppeborg, og der er popcornmaskine, og alle mulige ting og sager. Sådan, har I planer om, at det her det skal fortsætte at være en tradition i Rebæk? Absolut. Det tror jeg kun, vi kan sige ja til. Det skal ske mange år fremover, og det skal kun blive bedre og bedre og større for hver år. Nå, så er festen slut. Hold da op. Det var jo fantastisk godt arrangeret af alle de frivillige, som har brugt masser af timer på at gøre det til en fest for både børn og voksne. Børnene, ja, de boldede sig både i hoppeborgene og spillede fodbold og spillede med i det amerikanske lotteri, hvor der var et hav af flotte præmier fra alle de lokale sponsorer. De skød også på mål på den kæmpe store fodbolddartskive, imens de gnaskede sig igennem popcorn og drak slush ice med deres venner og søstre. Og så var der jo ikke mindst kager til den helt store guldmedalje. Og det var ikke hvilket som helst kage, det var jo Rebæk IF-kager. Og det må man bare sige, at der var godt nok mange flotte. Så alt i alt var det jo en gennemført og meget, meget vellykket fest. Og en fest, som jeg allerede nu godt tør love er kommet for at blive. Så må ikke vi ses i 2025 til næste vinterfest. Nu skal jeg i hvert fald hjem og have varme, fordi det er altså lidt køligt herude. Så vi ses, og tusind tak for en meget, meget vellykket fest.